Hej, jeg hedder Per Nielsen. Jeg er hypnoterapeut med mere, og i den her lille video vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan hypnose foregår. Hypnose er forbundet stadigvæk med mange myter. Der er mange, der er nervøse for hypnose og tror, det er noget helt andet der. Hvis du vælger at komme som klient hos mig, så begynder det med, at du bestiller en tid. Og det kan du for eksempel gøre per telefon eller per mail. Hvis du giver mig lov til det, så vil jeg sende dig et spørgeskema, som indeholder nogle spørgsmål, hvor du kan uddybe det problem, vi skal arbejde med. Og der er også nogle spørgsmål til din baggrund, og der kan være nogle andre spørgsmål, som hjælper mig til at bedre kunne planlægge, hvordan vi skal arbejde, når du kommer. Når du møder op til din tid, så begynder vi altid med en grundig samtale. Vi snakker typisk ud fra de svar, du har givet på spørgeskemaet. Og det er en ret detaljeret snak omkring dit problem, eller det du vil opnå. Også hvordan du gerne vil have det i stedet for. Og det er vigtigt for mig at vide ret detaljeret, fordi det skal jeg bruge, når jeg laver selve hypnosen med dig. Når vi er færdige med samtalen, så kommer du over og ligge i min stol. Og jeg sætter typisk lidt blid baggrundsmusik på, og så går vi ellers i gang. Og hypnose, det er, man kan sige, mange tror, det er alt muligt mærkeligt, som ligner noget, de har set på tv, hvor folk ser ud som om, at de ikke aner, hvad der foregår, og er i en helt anden verden. Det er ikke sådan, det foregår i en terapeutisk sammenhæng som hos mig. Meget af hypnose, det er afslapning, og meget handler om at have sit fokus rettet indad. Og når de to ting de er opfyldt, så kan underbevidstheden begynde at arbejde med de ting, som skal ske for, at du kan få den forandring, som du gerne vil have. Når vi så på et tidspunkt er færdige med hypnosen, så har vi lige en kort snak om din oplevelse. Du har lejlighed til at stille spørgsmål. Og så kan det være, at jeg har en hjemmeøvelse til dig. Jeg bruger ofte selvhypnose, som både forstærker det, vi har arbejdet med under selve sessionen, og som også betyder, at du bliver bedre til at være i hypnose, du bliver mere trænet til det, sådan så de følgende sessioner, eller den følgende session, hvor mange du skal have, bliver endnu nemmere for dig. Og har du så nogle ting imellem sessionerne, som du bliver i tvivl om, for eksempel hvordan var det nu med den der selvhypnose, så kontakter du mig, og så finder vi ud af det.